Jeg har det her Jysk Say Home, men markedsføringen på det, hvor man snakker om målgruppen for den her private label serie. Primært, tænker jeg, er kvinder plus 25, som vil tilføje noget eksklusivt til deres bolig. Og hvis man kigger på Minerva-modellen, den model her, vil man finde målgruppen primært i det grønne eller det rosa segment, altså hen mod den idealistiske side, både i moderne og traditionel tankegang. Det er to målgrupper, segmenter, som man når på forskellige måder, så man skal tage lidt højde for det i sin markedsføringsplan. Målet for markedsføringsplanen er at markedsføre den her produktserie, og det kan enten være igennem blade eller på internettet, hvor de her segmenter de ligesom befinder sig primært. Marketingsmixet, hvis man snakker om det, så snakker man om de her 4 P'er. Man snakker om produkt, pris, promotion og placering af varerne, hvor produktserien er i en rimelig kvalitet, men er unikt, og da det er private label. Prisen for denne serie kan sættes en lille smule højere end de øvrige Jysk produkter, da det er en serie lavet i samarbejde med designeren bag Say Home. Promotionen af disse varer, som jeg lige nævnte kort før, bør ske ved annoncering på internet og i tilbudsavisen. Det er der, de når deres segmenter bedst. Placering af varerne bør være som blikfang først i alle Jysk butikker og når man går ind på Jysks internetside. Formuleringen af budskabet bør gå i stil med selve, den her produktserie, de har lavet. Budskabet er Scandinavian, som er et brand for renhed og rene gode linjer og elegance. Der bør udføres en løbende kontrol med salget, så det forventede salg kan nås, og man skal ikke starte forfra, men køre brandet på en anden måde senere hen, hvis ikke man rammer segmentet på den ønskede vis.